Her er en lille video om bukkejagt i Polen og Danmark. Vi starter i Polen. Jeg skulle selv filme, så det gik ikke helt så nemt, som jeg havde håbet på, når jeg også skulle skyde samtidig. Men der er også en scene, hvor jeg er med en kammerat ude og skyde en virkelig, virkelig god buk. Ligger mellem sølv- og guldmedaljer. Og så er der en god 16 morgen herhjemmefra. Så følg med og nyd scenerne. Det har været nogle virkelig gode ture. Rigtig spændende ture til Polen. Første gang jeg faktisk er på bukkejagt dernede. Så rigtig fed tur. Rigtig spændende. Og altid bare dejligt at starte bukkejagten herhjemme. Så følg med og se. Точно. Super flot buk. Super flot. Reelt 6 hænder. Og der er 50 meter derhen, hvor jeg skød fra. Fantastisk. God start. Fedt område. Virkelig fedt område. Masser af små stier her. Hvor der er små enge. Super, super fedt. Det var den første aften. Vi er 9 jægere afsted. Vi gik ud af Pyrs her, nummer 2 aften. Der var ikke rigtig noget i morges. Så nu prøver vi igen. Det er super fint område. Nummer 2 buk. Fin 6 hænder, men ikke mere end det. Men fin buk. Det var nummer 2 buk. En fin 6 hænder, men jeg vil gerne skyde en, der har været større. Men den er super fin. Rigtig fin 6 hænder. Har set 15 bukke nok til morgen. Har haft en stor en for, men desværre ikke kunne komme til at skyde på, men den gik røven til hele vejen op i skoven. Men det var super fint. Det var rigtig godt. Så spændende pyrs ned ad den her hegn, du kan se i baggrunden.
100 meter ud, og så gik den 80 meter ud, og jeg skød den. Så det var spændende. Super. Vi må se, om der er flere. Her er jeg med en kammerat ude. Vi snakkede lidt om jeg skulle skyde den der. Men jeg synes ikke, den var stor nok. Så ville han prøve at skyde den. Da vi så kom hen til den, så er vurderingen nok, det er en sølvmedalje, så man kan virkelig blive snydt. Og det her, det er en puk. En anden en var, vi fik gruppen skød. Så er vi ved den 16. maj i Danmark, og jeg er taget ud til jagt, vi har herhjemme. Ud til den å, jeg selv ejer. Ja. Så må vi se, om der er nogen hjemme der. Lige pludselig så stod der en dyr i en hegn, hvor der plejer ikke gå noget. Nu må vi se, hvad det var for en. Det viser sig, at det er en lille fast buk, som man sidder her og kigger på. Nu kommer han stille og roligt gående ned imod en. Nu må vi se, hvordan den ser ud. Det er lidt svært at se på de der 250 meter, der den stod på. Det skal nok blive nemmere, når den kommer tættere på.
Plastbuk, helårsbuk, den får lov til at gå. Fin helårsbuk. Stadigvæk i plads til her 16. maj. Den skal gå. Så gik den hen i træerne, man kom ud her lige lidt væk. Så kom der rigtig lige se, hvordan den så ud. Og så hoppede den til og roligt ned til bag ved mig, der går åen ned. Nu kom der lige pludselig en helt anden dyr. Faktisk den, jeg gik efter som selektion. Det er en 1-årsbuk, der går nok med også en 1-års ro eller smaldyr. Så det er nok 2 søskende eller sådan noget. De er gået før på kamera og sådan noget hernede i området. Men som jeg kunne se på kameraet, så ser det ud til, at pukken er meget lille af krop og har et eller andet med kæben. Så det skal jeg lige se nærmere på her. Pukken blev ved med at gå bag ved træet. Nu kom den frem igen. Prøv at se på kæben. Den er skæv. Det er den, jeg gerne vil skyde.
Jeg skød en meget lille krop og meget lille opsat spuk. Og så har den enten byld på kæben, eller også er underkæben simpelthen skæv på den. Så det var derfor, jeg skød den buk. Jeg skal komme ned og kigge på den. Jeg skal komme hen og kigge på den. Det er faktisk første buk, jeg skyder 16. maj om morgen på en premiere morgen. Den er godt nok heller ikke stor krop. Ja. Underkæben er simpelthen skæv på den. Ret dyr for væk, synes jeg. Så det var det. Spændende. Fedt. En rigtig dyr. Lå den fine etårsbuk med gældpladssko, som vi også nok kan se. Og så snupper jeg den her i stedet for. Fedt. Her er lige et par billeder af den. Her kan man nok rigtig se, den er helt skæv under kæben på den. Så det er jeg glad for at få væk. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.